Jeg sidder her på AV Expo 25 sammen med Morten Brandstrup. Vi sidder her på Danmon Groups stand, og det er de sidste time her. Vi er ved at være overstået, og vi har faktisk begge to været med i et event ovenpå, som du stod som afholder af, som handler om 5G, og hvor du talte blandt andet med om nogle af de ting, som I har arbejdet på de senere år omkring transmission via 5G, og hvordan I har gjort det. Og det var i sig selv en interessant ting, og det er også noget, som vi har haft udstillet eksempel på her på standen. Så jeg håber, der er rigtig mange, der har været forbi og kigge på det, og set, at man faktisk kan, det Steadicam, der står her, at den faktisk kan transmittere via Haivision ind på et lukket netværk, som er 5G-netværk privat, og så via et Canon-kamera. Morten, du er i dag ansat på TV2, men hver gang jeg møder dig, eller hver gang jeg snakker med dig, så handler det om 5G. Og det er jo ikke så underligt, at man kender din lange baggrund i branchen, fordi du har været SNG-operatør, der sådan startede, som jeg husker det i hvert fald. Og så har du i rigtig mange år arbejdet med news, og hvordan man får tingene ud til kunderne, til seerne, så hurtigt som muligt. Og i takt med, at vores mobile bredbånd ligesom har udviklet sig, så har det drejet sig mere og mere om 5G. Også meget længere tid, inden vi andre nogensinde havde nogen forestilling om, hvad man kunne bruge 5G til. Det er ved at blive en realitet nu. Kan du fortælle lidt om, kort, hvordan den her rejse har været? Fordi den har været rimelig lang, men sådan i highlights på hvor vi er i dag. Ja, jeg tænker, at du nok ikke vil have hele historien fra, da jeg begyndte at interessere mig for det at sende live, som faktisk er helt tilbage, da Peter Arnett stod i CNN ved den første golfkrig, og vi så de her grønne striber hen over himmelbuen. Og det var i det moment, jeg vidste, det der med live nyheder og rapportere, det var noget, jeg ville. Og det har jo i den grad været definerende for min professionelle karriere. Og i dag står vi med en 5G-teknologi, som jo er ved at nå til det punkt, hvor det kan tages ud af laboratoriet og ud af POC'er og test. Der er testet, det er bevist, det er brugt til store event, også sådan noget som OL og andre ting og sager. Og vi bruger det jo selv faktisk i dag, så vi har også flyttet det fra, at det var et eksperiment, til at det er en integreret del af vores daglige produktion i nyhedsafdelingen i sporten. Og 5G-teknologien står så igen også ved en ny milestone her, hvor vi får en regulering på plads. Indtil nu har det kun bestået af midlertidige licenser. Det vil sige, den tilladelse, vi har her for at kunne etablere netværket her i de her 2 dage i Brøndbyhallen, den har en udløb. Vi kan ikke få den uendeligt lang tid, fordi der er ikke nogen lovgivning på plads for det spektrum. Så det forbeholder man sig retten til at hjemtage den tilladelse. Men det kommer altså nu. Og det kommer, fordi EU-kommissionen og EU's organ for teleoperatører på tværs af hele EU, som laver den fælles EU-regulering, de har sagt, det her bånd, som vi også har tilladelsen til her, det skal bruges til private netværk. Og så har de sagt til alle medlemslandene, at det her, det er et must. Man skal implementere den her lovgivning, og man skal give tilladelse til private netværk. Og det er selvfølgelig den regulering, man følger i Danmark, og det betyder så også, at vores egen styrelse herhjemme, de nu, og de har varslet, at det er i slutningen af den her uge, udsender det, der hedder et høring. Og det vil sige, at det udkast, de har lavet, som de siger, det her det er vores bedste bud på, hvordan lovgivningen skal være. Det her det bringer vi til Folketinget og forventer, at det bliver vedtaget som lov. Det sender man så ud, sådan at dem, der er interesserede og stakeholder partner i det, kan komme med deres kommentarer og bemærkninger til den regulering. Og det er her, at vi jo i den her AV, broadcast, medie, content-branche, lige skal være en lille smule opmærksom. Vi tager jo meget for givet, at det her med at kunne bruge trådløst udstyr, det er jo helt naturligt for os alle sammen. Vi bruger det i alle mulige sammenhænge, til både video, audio og kontrolsignaler. Og vi bruger det i mange forskellige frekvensbånd og mange forskellige teknologier. Men der er meget, meget få, som bekymrer sig for,
hvordan er det egentlig skabt, og hvordan har man egentlig fået tilladelser til de her forskellige ting. Og nu er vi et sted, hvor den her teknologi omkring 5G privatnetværk bliver defineret, og det her regelsæt, som det danske Folketing kommer til at vedtage, det kommer til at stå mejslet i stenen for rigtig, rigtig mange år. Og derfor er det væsentligt at gå ind og se, forholde sig til den regulering. Men det er jo ikke, fordi I vil være teleudbydere, eller forstår jeg forkert, fordi det jeg mener, det er, at sådan som jeg oplever det, så for det første, så er det en helt anden type, brug af 5G-nettet, end de almindelige gængse offentlige teleudbydere, de bruger. Så det vil sige, at I er et helt andet sted. Det er derfor også det, vi bliver kaldt det private 5G. Det er fordi, det er et andet brug, der vil være der. Og det er det, der skal defineres i den her høring, eller hvordan? Ja, den store forskel er jo, vi kender jo alle sammen 5G. Der står 5G op i hjørnet og på vores mobiltelefon og tænker, fedt nok, nu kan jeg streame noget TV2 Play, selvfølgelig, hurtigere end nogensinde før. Reelt har det jo bare betydet, at vi har fået lidt mere båndbredde, og for de fleste brugere betyder det ikke nyt, simpelthen. Der er det bare mere 4G, om man vil. 5G er et framework. Det er ikke en enkelt teknik. Det er ikke engang en enkelt spektrum, en enkelt frekvensområde, der definerer det. Det er et framework af komponenter og teknologier, som samlet set skaber 5G. Og noget af det er det, vi ser som udbudt af vores mobilselskaber. Når jeg så selv skal gøre det, så er det jo, når jeg vælger selv at gøre det, så er det fordi, jeg forbinder typisk mit kamera, hjem til min produktionskontrol. Den kan så være remote eller lokal eller være OP og alt muligt andet. Men jeg forbinder mit kamera, jeg skal styre det, jeg skal zoome ind og zoome ud og så videre. Og det er ligesom en maskine. Det er ligesom at styre en robot. Det er ligesom at styre en drone. Det er ligesom alt muligt andet. Og jeg forbinder A til B. Jeg er jo ikke nødvendigvis på internet. Så det er ligesom machine to machine. Det er en avanceret form for IoT. Det er i virkeligheden punkt til punkt. Bidirectional connection. Og det er derfor, at vi siger, jamen vi bliver ikke en teleudbyder. Vi heller ikke, ønsker heller ikke at være i konkurrence med det på nogen måde. Vi gør det, fordi vi har behov for at forbinde vores produktionsudstyr trådløst. Og formentlig også til at kunne sende. Det vil sige, det er også mere en upload-tjeneste end en download-tjeneste i virkeligheden. Det er altid i vores tilfælde, og det er det faktisk stort set i hvilken professionel service, man tænker sig. Det er ikke anderledes på en byggeplads eller på et hospital eller noget som helst andet sted. Man har nogle sensorer, som skal registrere og generere nogle data, som man sender hen et eller andet sted, hvor nogen reagerer på det og sender nogle informationer tilbage, og så gør man et eller andet ved det. Så upstream har større prioritet end downstream, som er lige modsat mig som forbruger. Når TV2 udsender signaler, så er det klart, at vi er interesseret i, at der er gode mobile netværk, så folk kan modtage TV2 på alle deres mobile devices. Så det er rigtig godt, at der er et godt kommercielt netværk, for det giver en god oplevelse af TV2. Men når vi producerer, så er vi helt ligeglade med, hvor meget jeg kan downloade på. Så det handler om, det er i virkeligheden to ting, som jeg forstår det. Det ene, det er selvfølgelig at kunne have den sikkerhed for ens sending, sådan så at man har en garanteret en quality of service, som vi kan. Men vel også, at man kan indgå i et kabelmiljø, det vil sige, at man også kan bruge det som, fordi der er meget lille latency. Ja, det er klart, at det her med, at man, når man arbejder på public net, så kan man være ude for congestion. Så konkurrerer man med alle andre. Det der hedder best effort. Ikke? Vi deler alle sammen den kapacitet, der er nu. Og det er jo ikke nødvendigvis godt nok, når jeg nu skal garantere, at jeg rent faktisk sender fra. Så det er et forhold. Et andet forhold er, at jeg skal styre nogle ting. Jeg har brug for at få latency bragt ned. Jeg har brug for, at nogen ude i verden kan forholde sig, studiet og dem ude i verden kan snakke sammen. Og det kan man ikke, hvis der er meget, meget lang latency. Jeg kan ikke have en debat. Jeg kan ikke styre et kamera, hvis det er 2 sekunders forsinket derude. Så kan jeg ikke
fokusere på, at bolden er røget ud af nettet mange gange. til at stille om. Så derfor har jeg brug for at få det bragt ned. Det er nogle af de ting, som jeg får kontrol over i netværket. Kvæg, man har den her fast allokerede båndbredde. Ja, når jeg får det, så når jeg ved, hvad parametrene er i mit netværk, så kan jeg tilpasse mit udstyr. Både styringssignaler, men også video, både frem og tilbage, og kommunikation og så videre, protokollerne til det. Jeg skal ikke lave bonding, jeg skal ikke stacke flere forskellige services. Jeg skal kun bruge et netværk med den rigtige karakteristik, og så har jeg en bedre kontrol over tingene. Så hvis nu man sidder og hører det her, og man tænker, jamen jeg har egentlig nogle use cases, hvordan involverer man sig i den her høring? Altså rent praktisk, hvordan foregår det? Er det Telestyrelsen, så man skal ind på deres hjemmeside og se efter det, eller hvordan foregår det? Ja, altså man går ind på Digitaliseringsstyrelsens hjemmeside, og der finder det, der hedder en høringsportal. Og der bliver det publiceret, og så henter man det dokument ned, og der er et pænt høringsbrev, og der forklarer, hvad det er for nogle ændringer, og så er der selve lovteksten, som nogle gange kan være lidt svært at forstå, men i forklaringsbrevet står det som regel pænt forklaret på nogenlunde menneskeligt sprog, hvad det er, der er hensigt med det her. Og så er alle danskere faktisk har mulighed for at give et svar på det og sige, jamen det synes vi er godt, eller det synes jeg er nogenlunde godt, men det vil nok være bedre, hvis det var sådan og sådan. Og der er det vigtigt at forstå, at de her offentlige styrelser, de jo ikke nødvendigvis ved, hvad vi i en lille nicheindustri som AV i broadcast-branchen, hvad det reelt er, vi har brug for. Og der kan også godt, det kan blive overskygget af nogle større aktører. Så derfor er det vigtigt, at vi bruger vores stemme, og meget gerne via brancheorganisationer eller noget andet, der griber i de ting. Vi har haft stor succes med det i forhold til andre ting. For eksempel reguleringen af VMAX-tingene omkring trådløse mikrofoner. Altså er der nogle gode kolleger i Danmark med forstand på lyd og trådløs lyd, som jo har sikret, at vi også der har en lovgivning, så vi kan bruge multiplexede lydsystemer for eksempel. Så det giver mening. Altså, der bliver lyttet til det. Så det er vigtigt at gå ind der. Har man en brancheorganisation, er man med af noget der, at aktivere dem til det. Er man tv-broadcaster, så kan man, om ikke andet, snakke med nogen af Danmarks Radio eller TV2. Sådan noget. Vi bruger jo også vores stemme, som via sådan noget som EBU og andre ting, til at tale ind i det her. Så det vil sige, at hvis man bare ligesom lader tiden gå, så risikerer man, at der i virkeligheden, at der kommer nogle spilleregler, som kan være generende, eller hvor man ikke har mulighed for at få indflydelse på at få nogle behov dækket, fordi at man ikke har været med. Fordi det her, det bliver vel formentlig ikke noget, der har været interessant for de traditionelle teleudbydere, eller hvordan? Nej, faktisk står der nærmest lodret i teksten, at det er forbeholdt alle andre end teleudbyderne. Altså det vil sige, de 4 selskaber, der holder en licens til det andet bånd, de er afskåret fra at bruge de her services. Så det er til alle andre end dem. Så ja, man er nødt til at se, om ens use case passer ind i det, der er. Fordi det er jo ikke, fordi der er nogen, der vil os det ondt, men der kan være forskel på, om man er en havn og har brug for, altså man ved, at man er der de næste 30 år og gerne vil etablere sig et trådløst netværk, eller man er en lille event sportsproducer, som hele tiden skifter location fra dag til dag, nærmest fra time til time, og som arbejder med nogle helt andre lave budgetter, så man passer reguleringen til det. Og de cases, det er det, man skal gøre opmærksom på. Jamen, jeg vil gerne bruge teknologien, jeg vil gerne bruge det her spektrum, men for at gøre det sådan og sådan. Det kan jo være sådan noget, nu arbejder jeg jo selv med nyheder, og vi ved jo ikke nødvendigvis 4 uger i forvejen, hvor vi skal være henne, altså hvor Mette Frederiksen har tænkt sig at holde pressemøde. Og det vil sige, at vi skal kunne reagere ret hurtigt på de her ting. Så hjælper det ikke, at nogen siger, at der er 4 ugers ansøgningsfrist. Så er det ligesom, så afskærer jeg mig fra teknologien. Men er det teknisk krævende? Altså, fordi det vi ser her, det er jo forholdsvis enkelt setup. Det er en antenne, der står heromme. Og så er der en core, som ligesom modtager signalet, og så er der som jeg forstår det, en router, som deler netværket med os, så vores
vores kamera, eller det kamera, som Kim Jensen har stillet til rådighed, det kommer på nettet. Det er Hikvision. Er det altså, fordi det er jo mere også et spørgsmål om, hvor meget skal man involvere sig i teknik for at kunne være en del af det her? Ja, jeg tror, at min anbefaling vil klart være, at man ikke involverer sig for meget. Det må man overlade til nogen, der gør det. Altså, vi er måske selv nogen, der allerede er kommet for langt over i teleteknik. Det kan paketeres og være en service. Der er også grænser for, hvad vi alle sammen ved om trådløs videolink eller trådløs mikrofoner, trods alt. Altså, vi kan betjene det, og vi forstår lidt grundlæggende. Og sådan skal det også være med 5G-teknologien, og det er også muligt. Så man behøver ikke at have den dybe forståelse for det. Man skal bare kunne forstå, og man skal kunne udtrykke sin use case. Præcis. Og det er det, der ligesom er det vigtigste. Man skal kunne forklare, det her er det use case, det er det her workflow, jeg kan forventeligt arbejde i. Og det er det, man skal ligesom gøre sig klart. Passer det ind i den høringsudmeldelse, der kommer? Det er det, der er vigtigt. Noget, der kan dække? Ja, altså det er det, der er ret vigtigt at spejle de ting ind i det. Og hvis det ikke gør det, ja, så gør opmærksom på det og gør det. Altså, og så behøver man ikke at vide noget som helst om 5G-teknologien som sådan. Man kan bare forholde sig til, har jeg brug for de næste 10 år at udvikle brugen af trådløs IP-teknologi til mine forskellige produktionstyper? Og så må man se sig selv ind i det. Og der vil 5G nok være en godt bud på. Men nu starter høringen i morgen, eller her i en af de nærmeste dage. Og så kommer der en periode, hvor man kan besvare den. Hvornår forventes det, at man ligesom kan tage det effektivt i brug? Er det i starten af 26, eller er det i indeværende år? Eller? Det er 26. Altså, man forventer, at reguleringen er på plads faktisk inden årsskiftet. Og så bliver den implementeret i det nye år. Og så vil det også være noget, der gælder på samme måde i de andre europæiske lande? Ja. Det, der gælder, det er, at man har adgang til det samme. Så man skal ikke have en ny licens i et andet land? Ja, det er jo så der, det bliver lidt mere tricky, fordi og derfor, hvis man er en af dem, der arbejder også internationalt, så har man brug for. Pointen er, at forskellige lande kan have de skal give adgang til det, men det kan jo være på forskellige betingelser. Altså hvis man nu siger, at det tager 4 uger at få en licens, eller den bliver ukristeligt dyr, eller hvad pokker. Der kan være alle mulige ting, som så gør, at hvis man tager til et naboland, jamen så er tingene anderledes. Og derfor er vi også nogen, dem af os, der er vant til, at vi også skal kunne operere i hele Europa med vores udstyr. Altså vores udstyr flytter sig jo rundt hele tiden. Og derfor er jeg jo brug for, at der er en europæisk konsensus omkring, hvordan det er reguleret. Og derfor snakker jeg med mine kolleger i de forskellige lande, og via nogle af vores organer, som blandt andet EBU, laver vi en fælles indstilling til det her, det regime, vi skal påvirke til, at man overholder. Så er man i den situation, når man arbejder internationalt, laver turnéer og teaterforestillinger og eventer og sådan noget, så er det nok en god idé at læne sig op af kolleger eller interesseorganisationer på tværs af Europa. Ellers skal man selv jo sidde og læse dem alle sammen igennem. Men sådan et tidsperspektiv i det er, altså vi kan forvente, at det her det er noget, som man kan købe som en ydelse, eller på en eller anden måde kan få del i løbet af næste år? Der vil det være på plads i EU. Det skal det være, siger EU-kommissionen, og det man skal landene implementere regelsættet. Og vi ser allerede nu, at der er nogen, der udbyder servicen, der kan supportere det. Og det er også på vej på det danske marked, at man kan rekvirere servicen, men man kan leje det ganske simpelthen. Morten Brandstrøm, du skal have tak for tiden. Altid en fornøjelse. Ja.